Hej, Palle Bo her. For en del år siden, der tilbragte jeg meget tid med en telefon og tog tyk pis på folk rundt omkring i verden. Jeg har været ved at grave i arkiverne, og jeg tror faktisk, jeg har fundet dem alle sammen. Og du får dem her i den her podcast. En alle hverdag om morgenen, klar til at konsumere på vej til skole eller arbejde. Rigtig god fornøjelse. Goddag, Irene. Jeg hedder Kurt. Ja, hej. Hej. Jeg vil gerne have noget massage. Ja, men det kan vi da også finde ud af. Hvordan foregår det? Skal man bestille tid? Ja, det skal man, fordi jeg er sådan lidt booket op, men vi finder ud af noget. Okay. Hvad har du ondt, eller? Det bliver jeg nødt til at spørge om. Nej. Nej. Hvad koster det? Altså, en rygmassage koster 175, en benmassage 175, og en hel krops 350 for en hel krop? Ja. Det er jo ikke galt. Nej, det mener jeg heller ikke. Jeg er sådan vild i prisen, vel? Er der flere piger, man kan vælge imellem, eller er det bare dig? Ja, der er kun mig. Hvordan ser du ud? Så må du gå ind på nettet. Okay. Altså 3xW, så fysiologisk massage.dk. Ja, og ja. Du ser da sød ud. Nå, det er jo godt. Men det er ikke sikkert, at jeg er så sød, når jeg masserer. Nå, okay. Nej, altså det er jo dybdegående massage, så... Jeg havde tænkt mig sådan noget græsk massage, der har jeg hørt, skulle være godt. Det, ja. Så, jeg har aldrig prøvet det selv, men en af mine venner siger, at det bare er godt. Ja, og det kan jeg ikke. Det kan jeg lige så godt sige. Nej. Jeg kører kun med det, der snor. Men det er massageklinik, du har, ikke? Jo, altså det er fysiologisk massage. Men det ved jeg. Jeg forstår ikke, hvad det betyder. Jamen, det er, altså hvis du har infiltrationer i nakken eller ryggen, eller ja, det kan være i benene, ikke? Altså, det går jo så ind og blødgør musklen. Det er sort snak for mig. Jeg har mest et trykken i min k***. Jamen, så er det ikke mig. Overhovedet. Det er det ikke? Nej, det er det ikke. Det er det altså ikke. Men det er da intim massage, du giver, ikke? Nej, det er det ikke. Absolut ikke. Og jeg forstår, det er noget med telefonen. Man må ikke sige det over telefonen. Nej. Jamen, altså, det er... Hvordan finder man hen til dig? Fordi så kan vi tage den ansigt til ansigt, jo. Nej. Ved du hvad, det er jeg slet ikke interesseret i, fordi hvis det er en intim massage, så må du altså finde en anden klinik. Det er, og det mener jeg helt ærligt. Men jeg sidder og kigger på billedet af dig, du ser vældig sød ud, jo, så... Yes, men, jeg vil også godt give mere end 350. Ja, men det hjælper ikke noget. Det, jamen, jeg er helt ærlig, fordi jeg lukker dig slet ikke ind, så... hold nu op. Nej, men... 100%, det gør jeg ikke. Det kan vi vel godt lave en aftale om, kan vi? Nej, det kan vi ikke. Der er slet ikke noget at gøre. 750, hvad siger du nej. Så? Nej, om du gav mig 5.000, så sagde jeg nej. Jeg kan se, at der står noget med, at du også har danset showdance. Hvad så med, om du bare dansede lidt for mig? Nej, heller ikke. Det gør jeg heller ikke. Jeg kommer over nu her i eftermiddag. Jamen, det kan du ikke, fordi jeg har klienter hele dagen. Så kan jeg vel sidde og vente? Nej. Så er der vel en rød lampe, der slukker, når det er min nej, tur? Nej. Du kan godt glemme det. Du tager gas på mig. Nej, det gør jeg vidderlig ikke. Det gør jeg ikke. Jo, jeg kan se på billedet, at du ligner en lille frækkert. Men det er muligt, men du tager ganske fejl. Du tager ganske fejl. Så du bliver nødt til at finde et andet sted. Der er mange andre søde piger. Der er noget, der hedder Korinor. Du kan prøve derude. Det har jeg prøvet. Der må jeg ikke komme mere. Nej. Det var noget med, de synes, jeg var lidt voldsom. Ja. Passer det der bedre i morgen? Nej. Jamen, jeg er fuldt booket i den her uge. Jeg sagde til dig, jeg har... Hvad så med i aften? Nej, jeg er ikke hjemme. Det hjælper ikke noget. Du må forstå, altså, jeg har et tryk, der skal tages. Så prøv under en time. Jamen, jeg kan være der klokken 2. Jamen, du skal overhovedet ikke komme. Jeg mødte en af dine piger, så kørte de sådan en debut. Ja. Hun havde en streamer i bagruden. Rigtigt. Og jeg snakkede med hende, og hun sagde, at jeg bare kunne ringe. Det var hende, der gav mig telefonnummer. Sagde hun, at det var i orden med en time massage? Nej, det kan jeg ikke lige huske. Det blev ikke sagt så direkte. Jamen, hun antydede det. Ja, det vil jeg sige. Vil du være, det er løgn, for det er min datter. Okay. Så det passer jo ikke. Jamen, så må jeg have misforstået noget. Tror du, hun er interesseret i noget? Nej, så? Nej, absolut ikke. Gem det. Find den. Nej, I kører rundt med mig lige nu, nej, kan jeg mærke. Ja, vil du være, vi slutter samtalen nu? Jamen, jeg er der klokken 2. Nej, det er du ikke. Og din datter, Jill, det er jo ikke hende, der bad mig om at ringe til dig, jo. Hvor kender du hende fra? Jamen, jeg kender hende egentlig heller ikke. Men hun kender mig. Hun kender mig fra radioen. Hold kæft! Nej, det er jo tarveligt. Hej, Irene, det er Palle Bo. Okay. Jeg skulle have varpet dig, så jeg ikke risikerede, at du stod herude i døren på et tidspunkt.
tak for det. Den kommer tilbage, kom godt regne med. du siger bare til. Ja, okay. Jamen, jeg må jo hellere i gang med min seriøs massage. Ja, det må du hellere. Seriøs ja. Massage. Men jeg har faktisk lidt ondt i ryggen, så måske skulle jeg kigge forbi. Hvis du opfører det ordentligt. Ja, det er altid i reglen. Ja, okay. Så skal du være velkommen. Det var dagens telefonjoke. Du skal ikke stoppe nu. Du skal ikke stoppe nu, for jeg skal lige sige noget til dig. Jeg bruger tid og energi på at lave den her podcast, så du har noget at grine af. Så du kan i det mindste godt lige høre efter, hvad jeg siger her. Tak. Podcasten er delvis sponsoreret af Hotels25.dk. Det er en hjemmeside, der hjælper dig med at finde de skarpeste priser på hotelværelser rundt omkring i hele verden. Hotels25.dk. Ja, så må du godt trykke på stop. Jeg hedder Palle Bo. Vi ses lige pludselig.